Og det er en flise, der ligger her. Det er ikke en, der siger, at vi skal gå til højre. Det er ikke en regel. Det er ikke et incitament på nogen som helst måde. Men det virker alligevel på en eller anden meget subtil måde til at få os til at holde endnu mere til højre, end vi ellers ville gøre. De er over det hele. Nudges, eller på dansk, kærlige puff. Psykologiske tricks, der skal få folk til at ændre adfærd og træffe mere rationelle valg i hverdagen. Det er en metode, der har vundet indpas inden for de seneste år, og det bliver flittigt brugt i både USA og England. Men det er bestemt også noget, vi ser mere og mere af i det danske hverdagsbillede. Ordentligt set, så går nudging ud på at påvirke folks adfærd, uden at sætte regler op og uden at benytte sig af incitamentstyring. Det vil sige at benytte sig af skatter, afgifter eller økonomiske gulerødder eller andre former. Og det vil sige, at man prøver på at påvirke folks adfærd på en meget, meget blød måde, og på en måde, der i virkeligheden ikke skulle kunne lade sig gøre, hvis vi var super rationelle. Glem ting, vi har opmærksomhed på et forkert sted, og så kan det være relevant at nudge os til at gøre noget af det, som er godt for os selv, og som vi er glade for i bagspejlet. Men hvad er nudging helt konkret? Vi er taget på tur rundt i København for at se på nogle få eksempler, som man kan møde på en ganske almindelig tur ned ad Strøget. Vi står foran nedtællingslysene ved fodgængerovergangen, som er blevet installeret flere og flere steder i Danmark og rigtig mange steder i København. Det at vente, det er rigtig, rigtig frustrerende. Det er noget, det mennesker virkelig ikke bryder sig om. Så ved at give folk et feedback på, hvor lang tid de skal vente, så bliver det mere behageligt at vente. Og det betyder også nogle færre farlige situationer i en fodgængerovergang som den. Så har man jo i Danmark, ligesom man har gjort i mange andre lande, sat et klistermærke op, hvor der står, stå til højre, gå til venstre. Og her der er man altså valgt at tilgodese et mindretal, i hvert fald på nogle tidspunkter, dem der er et mindretal, som skal skynde sig op af rulletrapperne og ikke ønsker at nyde deres omgivelser. Men ikke desto mindre, fordi der står stå til højre og gå til venstre, så gør de fleste mennesker det på en blid opfordring, der tæller sig med os. Ved at putte fodspor til skraldespanden, så gør man skraldespanden mere fremtrædende, og selve, ikke bare skraldespanden, men også selve handlingen at smide skrald ned i skraldespanden. Der er det sådan ligesom en form for ekstra reminder, tydeligt gjort over for alle, at vi mener faktisk, at det er en god idé at smide over i skraldespanden. Og det får folk til så lige at gå derover alligevel hovedsageligt. De eksempler på nudging, du har set her, virker på de fleste mennesker ganske harmløse. Men der findes mange forskellige former for nudging. Og der hersker debat om de psykologiske tricks grænser til det manipulative. Altså, der er mange forskellige typer af nudges, og nogle af dem grænser til manipulation på forskellige måder. Nogle af dem grænser til manipulation på den måde, at vi ikke er klar over, om det er, at der er nogen, der intenderet har prøvet på at skabe den adfærdspåvirkning, som vi egentlig oplever og gennemskuer, vi bliver udsat for. Og der håber man jo selvfølgelig så, og det kan man også godt snakke en masse om, hvordan man kan få dem, der sidder og laver de her reguleringsformer, til at vælge de måder at påvirke på, som er gennemskuelige for os, som vi faktisk kan sige nej tak, og vi kan stoppe op og kritisere det, når vi har gjort på den forkerte måde, hvor det egentlig ikke er vores egen interesse, frem for at de vælger dem, som vi er meget fascineret af.